Hej og velkommen til Cykeltossen. I dag vil jeg faktisk vise jer et par skærme, jeg har været op og hente til min mountainbike. Jeg synes, det er trist vejr lige p.t., og jeg synes, det er meget, meget, meget vådt at køre udenfor. Det kan ikke undgås. Men det der med at ikke have en skærm på, når det er så vådt som det er, det er jo lidt dumt at gøre det, synes jeg. Tøjet skal vaskes endnu mere, og man er sjasket op med mud over det hele. Jeg har været så heldig at få fat i noget af det her Mokinuts. En klog mand sendte et link til mig en dag, og så siger, se hvad jeg kan skaffe, sagde han. Tak Bjarne, fordi du passer på mit tøj og min cykel. Skærmene, de ser sådan her ud. Det er simpelthen bare tynd plastik, som er trykket ud med en form, som ja, det ligner et eller andet, det ikke skal være skærme. Men det geniale er, at forskærmen, som I ser her, den skal strippes fast på din støddæmper over dækket, så den sidder fast i siden, og så der, hvor den går over der med støddæmperen, den kommer sidder fast herovre. Så får du faktisk lidt en skærm til sådan her ud. Jeg synes, det er mega genialt. Jeg synes, det er pissegodt der. Og bagskærmen, den har jeg lige her. Skal lige have den her væk. Så er jeg tilbage igen. Den skal simpelthen sættes under sædet, så den bliver låst fast i det her, som den står på videoen her. Og så bliver den sådan her. Det kan ikke blive mere genialt, synes jeg. Det er skidegodt. Så jeg vil lige vise jer, hvordan man gør det. Og så vil jeg lave en video, hvor vi kan sætte det på, og så kan I så se det bagefter. Men lad os gøre det. Så kan jeg se, om I kan lide det eller ej. Jeg synes, det er pisse fedt. Hvis I ikke kender systemet, så synes jeg, I skal tjekke det ud. Det koster ikke meget. 120 kroner per skærm. I stedet for at have sådan nogle plastik, nogen, der skal fylde det meget, og er tunge og trædes. Og det her, det ser fast, og det vejer ikke en skid. Det kan jeg godt lide. Så vi sætter det på. Som I kan se her, der har jeg skærmen. Den står med sædet her. Og lidt beskidt, selvfølgelig. Men det jeg gør, det er, at jeg sætter den ind. Nu går lige ned på hook her. I kan se her. Her, den der vi sidder her på, det er dem, der bliver brugt som montage på den her. Så det jeg gør, at jeg folder lige her. Klasker jeg på her, ind under. Sådan der. Og så er der lige sådan en, man skal vippe ned, så den kommer i spænd, så den ikke rykker nogen steder. Nu sidder den der. Så den måtte jeg sætte den på. Det synes jeg, det er super lækkert. Det synes jeg, det er mega fedt. Og du kan se, hvor langt den ud, den tager. Og den tager sådan set, altså, den tager ikke det hele, men den skåner din bagdel og alt det der mudder, det kommer op. Så det er et super godt produkt, det der. Det kan jeg pisse godt lide. Og det er super nemt at sætte på, men det kan ikke blive nemmere. Så fedt, fedt, fedt. We like. Nu vil jeg prøve at sætte den skærm på her, som I kan følge. Den her, det er det velcro, der følger med. Og det skal man så klippe ud i den ønskede længde, man vil have på til at sætte fast på det her. På den ene side, der er selvfølgelig, så man kan sætte det fast, og så sætter det fast på den anden side. Super svedigt. Men det man gør, det her skærmen, den piller lige den der af, men så sætter du den ind her. Og så den der Mokinuts nuts, den skal så være bagud eller foran. I mit tilfælde vil det nok være sådan der, det passer jo. Sådan der med, at den her den går foran, og så skal den så ind her og sidde fast. Nu vil jeg sætte velcro på, og så sætter den fast sådan her. Nemmere kan det ikke gøres. Nu har jeg altså ikke lige sat den fast, for jeg skal lige klippe ud og sådan noget. Men det kommer til at se sådan noget ud. Det er noget, det duer. Det er mega godt. Og det er jo ikke fordi, det fylder meget, du ved, og det vejer ikke.
en dyt i forhold til, hvad andre skærme vejer. Så det er bare med at få sat den på. Så er den monteret. Som I kan se, så sidder den i noget velcro. Lige over med Roxas logo. Lidt svært at fokusere, men sådan er det. Og så sidder den lige derop. Hvad kan det ikke gøres? Og det er simpelthen super, super, super fedt. Det synes jeg, det er i hvert fald. Så det virker. Mackinac.